Må vi lige høre lidt om din vidunderlige kjole? Den er fra Jesper Høving. Sidste år havde jeg også... jeg gør det godt i Jesper Høving til finaler. En pompøst og dejligt. Jeg har det godt i hans kjole. Må vi lige sætte og dreje rundt? Den er også flot bagved. Nå, okay. Og millioner i ørerne, var vi enige om, du havde sidste år i hvert fald. Jeg tror ikke, at vi er på en million. Det tror jeg altså ikke, men vi er der oppe af. Ikke? Super, super sæson og fantastisk aften. Det må også være specielt for dig at være med til at styre finalen i år. Det var en helt speciel oplevelse for os alle sammen. Synes du ikke det? Jo, altså jeg synes generelt faktisk, at sæsonen har været sindssygt speciel. Det har været, hvis jeg skulle sætte et ord på den, så ville det være power. Den har været så powerful på alle parametre. Niveauet især har været så højt, men også kemien blandt alle de deltagende har været meget, der har været meget positivitet og opbakning til hinanden. Og det har været en meget, meget unik sæson på det punkt. Nu er det Vild med Dans er overstået, vel overstået igen. Hvad bringer det næste tid for dig, det næste års tid måske? Ja, for du har sikkert store projekter. Ja, og det starter faktisk allerede i næste uge sammen med Christoffer Læsø. Mig og ham skal være værter på et program, der hedder Danmarks Vildeste Danser, som jo er sådan Vild med Danses lillesøster på TV2. Og det kommer først til at køre live i maj, men alle auditionprogrammerne er næste uge og frem.